Mikkel, fortæl mig lige, hvad skal vi lave i dag? Jamen, vi skal jo spille en god omgang fodboldgolf herude. Og hvem er favorit til det? Nu ved jeg ikke, om Bøjle han har tænkt sig at tage det seriøst, men så ellers ham og Falk tror jeg er rigtig god. Jeg vil sige, hvis det er en finessebane, så burde jeg klart være favorit. Men hvis det er de her lange 150 meters baner, så prøv at se Kaufmann med den der røv der. Altså, det er sådan nogle hesteben, der ved noget. Han kan jo sparke den direkte derned. Ja, jamen, jeg ved ikke, hvor om Bøjle han tror, vi skal ud og spille sådan nogle 300 meters baner, men det bliver... Jeg tror, der skal lidt mere finesse til, end han lige går, tror. Jeg tænker også på, nu står han der overviset frem med jonglering og hele pivetøjet der. Er det for tidligt, han kører den? Ja, det er klart. Han prøver lige at lave underdog-rollen. Det skal han da gøre, men den køber jeg ikke overhovedet. Altid underspil rollen lidt, ikke? Og så positiv overrask. Der er noget galt med den, så slå du den græsplæne, altså. Ej, hvad er det for? Det er jo... Ja, 6. Ej, hold kæft, hvor er det ringe. Øj, ja, vi er fuldstændig. Hey, for galt, er det 7 nu? Nej, 6. Skal du ind på banen? Over rækværket. Nej. Nej. 10. Nej, Lasse. Der er interference på banen. Kaufmann, han fører med 4 point ned til mig. Og så ligger Bøjle langt nede bag i, og så ligger Falk også. Falk har stået helt af nu. Det går helt galt for ham. Han taber hovedet. Jamen, du rører dig forhåbentlig ned i. De siger, du er stået fuldstændig af lige nu. Ja, jeg er ved at komme lidt efter det igen. Jeg havde et hul, hvor jeg pissede det hele væk, for at være helt ærlig. Så nu går jeg ind og laver en hvad? En revanche. Bøjle, hvad siger du? Det virker som om, at du også måske er lidt i krise. Jeg synes, jeg har været uheldig på 2-3 af hullerne. Nu er vi halvvejs. Jeg skal nok indhente. Hold kæft, mand! Godt arbejde, Fabi! Ja, tak, drenge. Ja, men det er masser af. Tilbage. Vi skal tælle sammen nu. Ja. Jeg tager lige hurtige optællinger. Hvis Falk går under 100, så er det godt. Vi har stilling. Eftersom at det er golf, har vi lige fundet ud af, at det ikke gælder om at få flest point. Så har jeg tabt desværre med 111 point. Falk han ligger på 100 point. Kaufmann ligger på 89 point. Og Bøjle ligger på 87 point. Så dagens vinder i den her firmandsgruppe, den tager Bøjle. Jeg synes ikke, at det var flot. Jeg synes, at der var snød med den op, så ja, det må jeg sige. Karl, hvad skete der? Du var sikker på, at du var på vej mod en sikker sejr undervejs? Ja, jeg var klart bedst mand ude på banen og var rigtig, rigtig meget foran.
så lige pludselig røg jeg 8 bagud. Så jeg ved ikke helt, hvad der er sket, men en ting er sikkert, at Lasse har fået en god chat penge, der var på Bøjle. Jeg synes også, jeg sagde... Hvornår kunne jeg hente det der champagne? Ja. På hullen. På hul 9, der er jeg jo selv ude og melde ud, at jeg begynder at indhente. Og det synes jeg også, jeg gjorde. Så fortjent sejr. Se, der er mange, der er jaloux lige nu, ikke? Så det, Men altså, Kauf var også rigtig god, det var han. Han gjorde det godt. Men der er bare levels i det her spil her, altså sådan er det. Vil du sige noget til ham, der i hvert fald på Lasses blog har vundet? Tillykke. Tak.